Hey, husk lige at gå ind og følge mig med min venindes nye kanal. Sig lov. Hvad? Nej. Nå, hej Lea. Hej Lea. Sig hej Silje. Hej Lea. Det er underligt, for der står der ingen, der ser med. Det er ret klippet. Jo, der ser med. Hej. Fire? Yeah, husk yeah. Overfald. Hallo, jeg er omgang i tjerner. Du har jo aldrig gjort det med mig. Kan du spille Starstable? Yes, I can. Du gør? Why? Det har jeg faktisk der fortjent, for du lover mig at give det der shoutout. Det har jeg ikke fået det endnu. Shoutout? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Du skal bare lave video, hvor der står mit vores link nede i kommentaren og i beskrivelsen. Nå, no, for den. Den der kanal, så du laver det shoutout. Øj. Bog skulle er en dejlig duft. Hov, men jeg skal forresten lige gøre noget, inden jeg kan begynde at starte. Du skal lige gøre det med hjemmeskærmen med det. Nej. Tak, tør, smag. Nej, men det er fordi, du skal tænke på, jeg var lige hørt inde på Springstar, fordi du var en eller anden, som rigtig gerne ville se mig, og så tænkte jeg, når jeg skal bare lige hurtigt se mig. Nu bliver det spændt, nu skal vi til at gøre det der fucking bras igen. Nej. Det ved du aldrig. Kan vi ikke godt høre lidt musik imens? Jeg er ligeglad. Hvor mange ser med? 4, og der er 3, der har liket vi. Det gør det bedre i din æg, så giver dig. De kan altså godt høre dig. Det ved jeg. Okay altså. Så hvad er problemet? Peggy 18. Listen to me. We don't want to kill any of you. Hvad fanden det for en sang? Det er bare Red Dead Redemption, et hestespil, jeg spiller. Sådan et meget godt spil. Det er en god sang. Nå, den har jeg hørt. Go Life, kan du lave en med hvordan man... Nej. Jeg tror, hun mener, hvordan man går live. Filmer live. Nå. No. Det er, at du skal til at installere OBS og indstille med alt muligt, og det skal være en rigtig vision. OBS? Ja, det er det, vi bruger, Julie. Kan jeg da ikke bare bruge, hvad hedder det nu? Det der Bandicam til at optage, hvordan jeg går live. Jo, nu taler jeg om, hvordan man er live. Nå. No. Det er meget mere svært at forklare. God, altså så skal du gå ind og finde en engelsk video, fordi det er jeg det ikke er god. Kan du komme ind... Nej, kan du komme ind til... Stilgården. Stilgården? What? Når Steve går. Ja, du inde. Ja, du er en rigtig god video. Jo, du er ikke inde, siger den. Mig? Ja. Du starter stable. Åh, godt. Læg. Hvad fanden sker der? Jo, den siger, du ikke er online på Star Stable. Der får aldrig din server. Nej, men jeg vil gerne være med til det der, jeg ved at nu. SSO-typen. Og det foregår på Spring. Jamen, er du selv blevet tilmeldt dig i? Hvad? Er du blevet tilmeldt dig i? Nej, men jeg vil stadigvæk gerne være med til at se det. Ja, okay. Og Julie, hvad hedder det nu? SSO, hun vandt faktisk sygt mange gange. Det ved jeg, stemme på en alt. Undskyld, men det... undskyld, men jeg kan ikke engang læse din besked. Helt lidt. Jeg skal nok lige gå ind på live og tjekke. Tak.
det er det så pinligt. Du er nødt til at læse beskeden nærmest. Men du er en rigtig god YouTuber. Nå, tak. Du. Hvorfor har hun skrevet du? Og så er og så en god YouTuber. Jeg tror hun skulle have sat mellemrum imellem D, U og E. Der skulle have imellem U og E skulle have været mellemrum. Det går nok. Hey Silje. Ja? Vil du se en pisse flot sadel jeg har fået købt til min hest i dag? Jeg kan ikke se det lige nu, jo. Nej, men jeg skal lige... Kan du se min skærm? Nej. Jeg prøver lige at komme til Steve. Det kan godt være, at jeg kom til at slette dig, fordi jeg var i gang med at slette venner i går. Der sletter næsten hele min venneliste. Altså, jeg tror, at det der er en af mine fans eller sådan noget. Skriv lige ned i kommentaren, hvis du er en af mine fans. Så bare skriv hej eller ja. Skriv ja, hvis du er min fan. Nix. Er du sikker på, at du er på pineapple? Ja. Vil jeg gå ind og tjekke igen? Hej. Så jeg er stift lige nu. Prøv at søge efter mig. Spillerne er logget af. Nå. Jeg prøver lige at logge ud af. Jeg har fundet en fan. Hey Leif, må jeg lige spørge mig noget? Hvem kan shuffle? Ja, Leif. Hvem kan shuffle? Jeg kan. Men det kan Julie ikke. Jeg er i gang med at lære det. Jeg skal nok lære det. Nå, jeg siger jo. Prøv at se den sadel, jeg rider med. Nå, den er hvid. Nej, det er en lammeskins sadel. Jeg kommer lige ind og ser hende lidt. Nå ja, hende her, der, jeg ser det nu. Nå, hun ser live lige nu. Fantastisk. Hey, hende her, jeg også venner med. Det er Miranda, hende der rappede den der lille chatblænder. Er det? Ja, hvor er I alle blevet af? Du er så også væk. Det er jeg skal lige senere. Jeg går også lige ud og genstarte min computer. Men du er ikke min... På min yndlingssang. Men du er ikke min enkeltliste, så... Og det er du heller ikke. Ja, så er det noget, jeg har misforstået. Hallo, har du vist på lige at se Yu-Gi-Oh? Jeg ser mega sejt security, jeg har lavet. Så jeg sætter facecam til. Har jeg. Jeg kan ikke se det. Okay, vent, jeg kan bare lige hurtigt ind og tjekke. Jeg har altså facecam på. Jeg kan ikke se det, det kan du også se. Ej, hvorfor skal det være sådan nu? Ej. Nu? Ja. Agtigt, nej. Eller vent, måske. Prøv lige at slå facecam fra til igen. Ah, god! Kan vi ikke lige lægge på og ringe op? Jo. Jo. Ah, nej. Væk med det der. Hey, Isa. Hej, Leif igen. Hvad siger det her? Ej, den er da nuttet. Og den er mega slow. Altså ikke den mest slow, men den er god. Den er lavet ud af maling kun. Ja, så er den god. Altså ikke kun maling og en svamp ind i, det kan du også se der. Ja. Og det her må man ikke vælge ud, fordi så går den i stykker. Så man kunne faktisk godt have lavet en squishy blyant ud af det, kan du se. Jeg laver dressur med min hest lige nu. Nå, jamen Silje, det her jeg gør, det er forresten mit helt nyt udstyr. Og jeg brugte sådan 800 et eller andet starcoins på at få hele det her sæt.
Så nu er jeg kun sådan 308 starcoins tilbage. Men det er bedre end ingenting, fordi der er det et pissegodt ressource. Og nu vil jeg på jagt efter noget nyt hår. For jeg gider ikke have mit sorte hår længere. Åh, godt, hun er med. Åh, vent, jeg kan lige høre det. Kom lige her. Gruppe. Mhm. Er vi i gruppe? Ja, godt. Godt, sådan der. Nu er du et sted, hvor folk kan se skærmen, og de kan samtidig... Og jeg kan samtidig gå ind i chatten, og jeg kan se gruppen, sådan. Jeg kommer lige om lidt, jeg skal lige høre det herinde. Hvem er make-up'en herinde? Nej, allerede nu, nej. Nå. Ej, jeg hader, når jeg går ind i butikker, så mister jeg min ridehjelm. Hvor er du henne, Julie? Jeg er i Stige. Hvor henne i Stige? Jeg er inde i byen, jeg skal lige holde rundt og kigge efter en ny tår. Okay, okay. Ja. Jeg har lige prøvet, og den siger stadig, at du ikke er online. Okay, okay. Jeg er ikke online lige nu. Er du ikke hjemme på Starstaben? Jeg lige har logget ud af en, som du sagde, jeg skulle. Jamen, jeg tager lige før, inden du gjorde det. No. Altså, jeg er også lige lukket ud, for jeg venter lige til, du har gået ind. Jeg kigger bare lige hurtigt, om jeg er på Spring... Nej, om jeg er blevet Pineapple Mountains. PM. Ja, PM. Ja, ja, det er jeg. Okay. Okay, vent, du kan... Men Rente, hun er jo også på PM-server. Det er Jul, du må altså aldrig skifte server igen, okay? Okay, okay, okay. Nu kan du se mig gå ind. Okay, det er virkelig hårdt for min computer lige nu. Det kan jeg også godt forstå. Vil I vide, hvad den bedste tus er at bruge til at tegne med? Uden at papiret skal gå i stykker, det er faktisk sprittus. Det er klart. Det skal ikke være normale tus, det skal faktisk være sprittus. Røde står bare sådan og glor på mig og tænker, what the fuck are you doing? Ved I godt, hvem Røde er? Nej, det skal de heller ikke vide. Ja, røde er en kæp, som står på en værelse. Ja, og stiger på min hverdag. Ja, det er faktisk ret underligt. Jeg elsker... Okay, det lyder bare totalt mærkeligt. Jeg har en kæp på værelset, den hedder Røde, og den har to øjne. Der er også et hoved på den. Okay, nu er jeg inde. Hey, nu står der, du online. Nej. Ved mig, der står, du online. Ja. Ja, Julie, jeg finder det nu, jeg kommer hen til det, du bliver der. Du ved godt lige, jeg går ind i den der flamme butik med hår. Nej, Julie, vent! Den er stadig ikke mest flotteste, men den er flot. Det er bare en, jeg bruger til at drosse. Hernede. Det her hår vil jeg faktisk gerne have, jeg skal bare lige finde den rigtige farve. Det er så kremt, undskyld. Du er virkelig grim lige nu derinde. Bare lige for info. Altså jeg overvejer faktisk lidt at købe det her. Jeg synes ikke det er særlig flot. Du har jo intet hår på. Hvor du har din ridhjelm på, så så kan man jo ikke se dit hår. Hår, jeg skal gå ind i makeup. Der, makeup er øverst. Ad. Det her, det skal forestille en flot butik.
Men uanset hvad, jeg kan ikke se min ridehjelm, når jeg først har været inde i en butik. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Se, jeg har en ridehjelm på, men jeg kan ikke se den. Men jeg kan godt se, hvis jeg gør sådan her. Hvis lige snart jeg tager den på, så forsvinder den. Og jeg gider ikke til at logge ud af den, så nu lader jeg bare, som om jeg kan ride hjem på, når jeg rider. Jeg så det lige. Fedt, dreng. Nej, det sker da også for mig. Hey, Ulle! What? Hvem? Okay, okay, I'm coming back. A invitation. A relation. Get underground. Yeah, hell yeah, I can see me. Ej, Silo! Hey Silje, vi skal tage et travbillede sammen. Kan? Hvad? Vent lige. Nej, men det er fordi, at hende der, hun stod op på hesten. Nå ja, det ved jeg godt. Kom herhen. Hov, vi skal lige være sammen. Okay, er du klar? Okay, jeg stiller mig lige ved siden af. 3. 3. 2. Hvad? Silja! 3, 2, 1 nu. Kommer lige op. Nå, no. Okay, vent, jeg har en date, Ej, jeg skal lige gøre sådan her. Jeg skal kigge. Nå! No. Se, min, den galopperer din traver. Prøv at se det her. Ej, det skal jeg redigere på det her. Din står bare og tænker, min står bare og tænker, what the fuck, hvad står der der på? Og min, den kigger bare sådan ned, what the fuck, hvad er det, den er på fødderne? Jeg har lige forstået, hvad det her gør. I believe I can touch the sky. How does it had a dream? I believe I can fly. When I lose myself in a song, it feels like I'm still. Hvor er grå henne? Det er den første. Åh, Gud. Julia, husk nu, du skal skrue op for filteren. Du skal skrue helt op for den. Nå, sådan der. Fuck, jeg har lige taget sygt mange billeder. Fuck, det er så vanvittigt ud, Julie. Prøv at se her. Se, min er bare sådan, jeg dræber dig nu. Se, min er bare sådan, jeg kommer nu. Ej, jeg synes, det der smukkeste er nok det her. Det her, det tager jeg fra nu af. Se. Jeg har lige set et mega flot billede, jeg har fået. Jeg skal lige finde det. Det ligner at galopere med GoPro på det her, skal I bare lige vide. Se her! Det her er en af dem, der ligner at ride med GoPro. Det er faktisk rigtigt. Men jeg har en, hvor det ligner endnu mere. Det er den her.
fået The Mega Sight. Det her, det er sådan en new deal. Fuck, man siger det. Hvad? Se, her er også et billede, hvor vi galopperer. Hey Silje, skal vi prøve at se, om vi kan style på samme tid? Ja. Okay. Åh nej, så er det blevet ikke fucked nu. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Nej. Hvor vent. Er du klar? Vi prøver en gang til. 3, 2, 1, nu! Nej, jeg fik det for tidligt. Ja. For helvede, min hest blev kødt ned. Nå. En af venner skrev, jeg skal lige hurtigt se, hvor han skrev. What? Du fløj! Kan vi ikke godt lige sætte os væk til bilen? What the fuck? Hvem ser overhovedet med? Der er stadig ikke fint. Min veninde ser nok med. Kom lige her, Julie. Nå, hvad er der? Der stod du. Ej, jeg skal have et mega smukt billede, hvor jeg trækker min pøn. Der, for det har jeg faktisk aldrig nogensinde fået. Okay, jeg får stress af, at jeg ikke kan, hvad hedder det. Jeg logger lige hurtigt ud ind, for jeg får stress af, at jeg ikke kan se min ride hjemme. Det gør jeg altså også, jeg vil gerne se min ride hjemme. Selvom jeg godt kan se din ride hjemme, men du kan ikke. Jeg kan ikke se min.